Linjer ved en trekant. Her skal det handle om midtnormalerne, deres fælles skæringspunkt, og hvorfor dette fælles skæringspunkt er centrum for trekantens omskrevne cirkel. En midtnormal er den normal, der ligger midt på et linjestykke, og normal er en vinkelret linje på en anden linje. Derfor er midtnormalerne den vinkelrette linje, der ligger midt på linjestykket. Deres fælles skæringspunkt er der, hvor midtnormalerne skærer hinanden, her illustreret ved det røde punkt O. Vi vil nu kigge på, hvor dette fælles skæringspunkt ligger henholdsvis for en spidsvinklet, en retvinklet og en stum trekant. En spids trekant er, hvor alle tre vinkler er spidse. Vi kan her se, at det fælles skæringspunkt ligger inden for trekanten, og dette gør sig gældende, når vi ændrer på siderne. Lige så snart den rammer kanten, kan vi se, at der er en vinkel, der ikke længere er spids. Og dette gør sig også gældende, hvis det er den anden side, vi ændrer på. Altså må vi formode, at det fælles skæringspunkt for en spidsvinklet trekant ligger inden i trekanten. Hvis vi kigger på den retvinklede trekant, så ligger skæringspunktet lige oven i midtpunktet på den linje, der modstår den rette vinkel. Altså her linjestykket AB. Dette gør sig igen gældende, selvom vi ændrer på formen af den retvinklede trekant. For en stum trekant, der ligger punktet uden for trekanten. Det ligger faktisk på modsatte side af det linjestykke, der er modstående til den stumme vinkel, det vil sige linjestykket AB. Og her igen gør det sig gældende, også selvom vi ændrer på formen. Vi vil nu prøve at forklare, hvorfor det fælles skæringspunkt også er centrum for den omskrevne cirkel. Den omskrevne cirkel er den cirkel, som indeholder alle tre vinkelpunkter eller spidser af trekanten. Altså både punkt A, B og C. Hvis vi flytter den herop, sætter en forklaring på, så I kan følge med samtidig. Så vil jeg prøve at forklare dette ved at forklare, at afstanden fra C til O er den samme som afstanden fra B til O. For at det skal gøre sig gældende, så skal linjestykket CO være det samme som linjestykket BO. Til dette vil jeg prøve at bruge reglen om kongruente trekanter, og derfor har jeg tegnet to trekanter ind, som fælles har linjestykket O og ned til midtpunktet, her kaldt MA. De har også fælles det, at de har en 90 graders vinkel, da den linje her jo er normal til den anden linje. Endvidere så gælder der det, at linjestykket C til midtpunktet er lige så langt som linjestykket B til midtpunktet. Derfor kan vi bruge kongruenssætning K3, som hedder: to trekanter er kongruente, hvis to sider og vinklen mellem dem er parvis lige store. Og det gør sig jo gældende her. Der er to sider, og deres vinkel er lige store. Derfor må vi konkludere, at de to trekanter er kongruente, og den tredje længde må derfor også være lige store. Og afstanden fra C til midtpunktet er altså den samme som afstanden fra B til midtpunktet. Samme bevis kunne man lave mellem C og A og B og A. Det gør sig også gældende i alle de andre trekanter. Så det er altså forklaringen på, hvorfor at skæringspunktet mellem midtnormalerne også
er centrum for den omskrevne cirkel.